Er det hvad, siger du? 5%. Ja. Jeg går også ind til en kasse. Så ellers fejler det mig, at det er sådan sammen. Det var ret godt. Det var Anders, det kan. Men altså, det kan jeg ikke. Mariano Marquez kommer med adskillige placeringer i ungdomsklasserne ved CC-klassen i Bahia de la Frontera. Derudover er det i Drammen blevet til placeringer i 135 og 140 cm klasser. Jeg var så glad. Den anden dag, den kom ud, og de fik lov at trave. Mens vi er ved sæsonen på tidspunkt, Der er nogen, der er det Drammen og Drammen. så vender vi lige rundt og svømmer lidt. Ja.